Det er Tone Larsen. I dag det er torsdag den 30. januar 2014, og det er aflevering af lejlighed, eller i hvert fald, hvis forliget indgås, så er det aflevering af lejlighed. Jeg har ikke taget min luftmåler med. Vi skal lige høre den her lyd her. Det her det er inde på et af vinduerne, som er ny fejl, som gør, at jeg ikke kan bo her mere. Så vi kan se, så er luften i vinduerne åbne, og det er den begge steder. Det er det så inde i soveværelset. Nu vender jeg lige kameraet, så det telefonen kommer ned. Herinde er lyden også, selvom den er meget svær at høre. Den inde i stuen, den begynder lige stille at overdøve. Her peger jeg stadigvæk den her iPhones mikrofon, som er i bunden af telefonen. Jeg peger mikrofonen ned mod hjørnet af det kamera, mod den dør, der er inde i soveværelset. Datoen i dag er stadigvæk 30. januar.